så lyder det som om, at Danmarks største problem, det er, at de rige, de er på randen af falit. Hvorfor? Fordi de betaler topskat. Topskatten fylder alt for meget i den offentlige debat. Vi skal tilbage i Europa-dagsordnen. Vi skal tilbage i Europa-dagsordnen om danskernes reelle problemer. Og Danmarks reelle problemer, det er... Vi kommer til at mangle 70.000 faglærte. Der er ulighed, klima og miljø, integration. Og så er der mange udsatte og mennesker med handicap, der er udfordringer og barriere at slås med. Med hensyn til handicap, så er vi mange, som oplever en urimelig forskelsbehandling. Heldigvis har Institut for Menneskerettigheder, de har lige fremlagt et øh, lovforslag om forbud mod diskrimination af personer med handicap. Det er et godt forslag, og jeg vil gerne have, at Socialdemokratiet bakker op om dette lovforslag. Socialdemokratiet arbejder for almindelige mennesker. Vi er et bredt parti. Vi arbejder for og med mangfoldighed. De rige skal nok klare sig. Tak for ordet.